er virkelig spændt på, om det her det kommer til at virke eller ej. En mikrobit kan blive til det her. Tre mikrobit kan blive til det her. Og 10 mikrobit kan blive til et himmelloft. Og det stopper ikke der. Nej. Camilla, det kan blive meget større. Og det gør det nu. Det gør det. Fordi vi skal til at lave ud af 45 mikrobit en kæmpestor tifo. En tifo, det er det der, du ved. Mm. En masse mennesker står på en tribune, holder et eller andet lille banner op, og så bliver det til et kæmpe banner. Mm. Det er en tifo. Det skal vi til at gøre nu. Bare digitalt med mikrobit. Så kom med. Åh ja, Tom, prøv lige se, det er mega stort. I am the king of the world! Hello! Bærs, der skal alle børnene sidde. Og det er også der, at vores tifo den skal være. Og tanken er, at der skal være et... Altså et N, ikke? Yes. Up. Så skal der være et Ø. R. Og et D. Nørd. Nørd. Fedt. Og det skal bare ud over der bagved os. Det skal bare shine! Det bliver så fedt! Det bliver mega cool. Lad os få det bygget. Vi bygger det. Vi har en helt vild masse mikrobits herovre. Som alle er forstået op, så det kommer til at se sådan her ud. Og så har vi den her fjernbetjening, som skal kunne styre dem alle sammen på én gang. Det vi startede med at gøre, det var, at vi har lavet tre ledninger fast. Ja. Som også sidder fast på vores LED-strip. Mm. Og så skal vi have lige noget sådan et stykke papir her ovenpå. Men det gør bare et eller andet, at, man sådan, at der er sådan et stykke hvidt papir. Man kan faktisk prøve det selv derhjemme, hvis man tager sin telefon og tænder på lygten. Så sådan her. Mm, så det bliver det lækre at kigge på. Ja, det gør det. Og så må vi jo bare håbe, at teknologiguderne er med os. Så tager vi derud, og så prøver vi det hele, og så ser vi, om det fejler, eller om det bare bliver... Win. Åh, ja. Fedt. Hej. Lad os gå med til tifo. Ja, mega fedt. Kom. Nå, vi skulle den her vej, ja, før jeg er ved. Ja. Pause nu. Ja, der er pause. Lige om lidt, så får de startskuddet. Ja. Og så tænder vi med den her fjernbetjening. Og så ser vi, om det virker. Jeg er virkelig spændt på, om det her det kommer til at virke eller ej. Min puls den er bare mega høj. Mine damer og herrer, nu præsenterer Nørd og DR Ultra Danmarks første tifo, lavet af mikrobits. Tusind tak, venner. I er færdige. Det er så vildt godt ud. Tak for hjælpen alle sammen. Nyd af den her leg. Det ser fedt ud. Ja. Camilla. Det gik jo mega godt. Det gik. Altså, jeg er lidt træt lige nu. Ja. For det tog en masse kræfter, men det gik virkelig godt. Og uanset hvad, Camilla, så tror jeg, at vi har lavet verdens første tifo af mikrobits. Det tror jeg også. Skål på det. Vi ses. Vi ses.